velkommen til København, og hvor vi har landet 10 minutter før vores tidstabel. Af sikkerhedsmæssige hensyn bedes du beholde sikkerhedsbæltet fastspændt, holde stolerykken lodret, og både opslag og samt holde midtergang og nødgangene fri fra en håndbagage. Indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Vær forsigtig, når du åbner bagagehylden, så bagagen ikke falder ud. Inden du flyver flyet, er det en god idé at tjekke, at du ikke efterlader noget ombord. Og når du er flyet, skal du være opmærksom på en eventuel niveauforskel mellem bord eller trap. Rygning er som først tilladt, når du befinder dig i et rygeområde. Mine kollegaer og jeg vil gerne takke dig for, at du flyver med SAS og Starlines. Vi ser frem til at se dig ombord igen. Og indtil vi ses næste gang, siger SAS mange tak og ønsker dig en god dag. Welcome to Copenhagen, and where we have landed 10 minutes ahead of scheduled arrival time. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat bag and table upright, and the aisle and emergency exits free of all cabin baggage. Until the fastened seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening overhead compartments to prevent baggage from falling out. Before leaving the aircraft, please check that you have not forgotten anything on board. When disembarking, please observe a possible difference in level between the aircraft and the gate bridge or the stairs.